Hey, jeg bor i USA. Du kender overhovedet ikke mit navn. Og lad det være sådan. Hey. Venner, jeg er ude at køre igen. Og nu er det den 3. oktober. Ja, det er lige blevet 3. oktober. Og det bliver mere og mere vanvittigt herovre i USA. Jeg har boet her i mange år, og jeg aner ikke, hvad der foregår i Danmark mere. Så, men jeg ved, hvad der foregår herovre. Og det er meget mystisk, hvad der foregår. Hvad skal vi snakke om i dag? Jeg mener egentlig ikke, at præsidentvalget er, hvad vi tror, det er. Jeg tror, der er noget helt andet på spil. Noget meget, meget større, end vi overhovedet kan forstå. Med den information, vi har sådan på normal vis. Jeg har rigtig mange ting, jeg gerne vil dele og forklare. Men okay. Jeg kommer ikke fra en skole længere, hvor jeg føler, at jeg skal sidde og bevise, hvad jeg siger. Det er ment til at provokere dig til at gå ud og lave din egen undersøgelse. Jeg er ikke her for at skulle overbevise dig om noget som helst. Jeg kender min sandhed. Og hvis du har et problem med det, så kan du bare smutte. Eller du kan undersøge det, eller du kan stille spørgsmål. Op til dig. Sådan set ligeglad. Jeg har hørt det meste. På nettet, fra familie, venner, bla bla bla. Jeg har hørt det hele. Så der er ikke noget, du kan sige, eller tænke, der sådan overrasker mig. Så. Anyway. Jeg sagde i den sidste video, at Trump er lige popcorn i tænderne. Jeg sagde i sidste video, at Trump er død, og det vil jeg sådan set, det tror jeg faktisk, han er. Lad os prøve at sammenligne, hvordan han så ud for 4-5 år siden, og hvordan han så ud i dag. Lad os starte med det. Men der er langt mere til der er langt mere i den historie, end som så. Så lad os snakke om Joe Biden. Joe Biden døde et par dage efter han blev valgt, eller måske nogle uger efter han blev valgt ind. For 4 år siden. Siden da har han ligget nede på køl. Sikkert nede under Hvidehus eller et eller andet sted. Det du ser i dag, der render rundt og spiller kongulerød som vores præsident herovre, er en eller anden fra en eller anden militær afdeling med en maske på, der render rundt. Måske mange af dem gør det. Det er en joke. Det er en joke, for fanden. Prøv at se på, hvordan han opfører sig. Se på, hvordan han snakker. Hvem arbejder de her mennesker for? Come on. Jeg ved ikke, hvor meget I ved i Danmark om, hvad der foregår herovre, men prøv at høre, venner. Hvis man skulle forestille sig, hvordan en, lad os nu bare sige, kinesisk invasion vil se ud. Kina, eller hvem som helst, kan ikke invadere i USA. Det kan ikke lade sig gøre. Men ikke sådan fysisk. USA skal infiltreres og distraheres. Okay? Jeg synes, der bliver varmt igen. Nå.
Jeg kunne snakke længe om det, Men lad os nu bare tage fat i Joe Biden, okay? Kig på, hvad han sagde for 4 år siden. Kig på, hvordan han opfører sig. Kig på, hvordan han ser ud. Falder op ad trapperne. Jeg sagde til et nært med familiemedlem, der besøgte mig herovre. Prøv lige at kigge en gang. Han kan jo ikke engang snakke. Han giver jo ikke mening. Men det er også synd for ham, han er gammel. Okay. Og så nu er han droppet ud af præsidentvalget. Venner, vi er blevet kapret, okay? Og jeg siger ikke engang, at Trump er svaret. For jeg tror, der er noget helt andet på spil i den sag. Så tyk på den! Hygge jer!